Så tag lidt opad, mens du trykker. Lasse havde med mig så dårligt sidste runde 400.000. Så hiv lidt opad, mens du trykker. Jeg kan så 1 million. Jeg er faktisk ikke runde. Det er ikke det bedste sidste runde. Nej. Ja. Det var faktisk rimelig vildt til sidst, men det var ikke det bedste runde. Ja, det er ikke bare Kommer der slet ikke noget ud af? Det er en dårlig narkoman, ja. Ej, Jakob. Du er en taber-narkoman. Du er ikke sådan en vinder-narkoman. Hvis jeg taber næste gang, så stopper jeg. Der er ikke noget galt med kanylen? Det er de der luftboble, mand. Nå. Er det luftboble? Det skal sgu ikke være. Har du gjort det forkert? Sådan der, nu kører det. Det er med en taberfest, det her der. Det kører det fandme. Så er det ikke taber. Fuck, det kører ikke en skid. Ej, Jakob. Du er den dårligste narkoman. Nej. Hvor har du fået kanyler fra, egentlig? Så har vi inde på arbejde. Selvfølgelig er biologer det. Eller 423 end at tage nakkeprivilegierne fra. Og så er han lader som om han ikke kan finde ud af det. Ja, det er præcis. Prøv at se stikhullerne i armen. Prøv at se stikhullerne. Fuck, det er lugt. Tak skal du have, mester. Tak skal du have. Hvor fedt, jeg har det på video, mand. Det sprøjter! Hvor fanden blev nålen af? Ej, det er skide, jeg tror, mand. Hvor er nålen nu? Snakker vi ikke bare Lugter lidt af snaps. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Der er ikke der fik en kanyle. Er der nogen, der har en kanyle eller andet? Ja, vi går ind ved siden af. Ja, Jesus mos. Der er ikke nogen kaniler. Okay, fuck det, vi gør sådan her. Det kan du da ikke. Det er ikke lige så fedt, synes jeg. Ej, vi må blive nødt til at finde den der kanyle, mand. Fuck, hvor er det bare lorte